lægger alle mine film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det. Jeg vil blive meget glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Men nu ved I det. Det er bare om at komme i gang med at like alle mine film ude på YouTube.